Folkens, hvis I gerne vil se sandheden på bordet, så skal I bare give mig et like. På grund af, at jeg har mange ting. Mange. Ja, men I kan se, at jeg tager tråden af. Det er ikke så meget. Bare roligt. Det er mere tv. Og se, hvad jeg ser. Jeg ser noget, der hedder Gyt. Ja, men lad os komme til det vigtige. Et like, så noget på bordet. Jeg vil blive glad, hvis I sender mig et like for en af mine videoer. Men undskyld, jeg var tavs. Men vi har også iPads i skolen. Jeg kan vise jer, hvad det hedder. Mark Andersen. Men nu kan jeg se, der er gået 1 minut og nogle sekunder. Ja, men så er der en, som der ikke har en familie, mener. Nå, men lige meget. Fuck det. Shit. Fuck det. Shit. What? What? Nå, men et like for sandhed på bordet. 2 likes, for jeg synes. Eller 1 like for at se sandhed på bordet. Skriv et like, abonnering, for I synes, jeg er god, og I gerne vil se mere til mig. Og så har I lov til at sende mig ting, og I har lov til at skrive ned i kommentarfeltet. Det er tomt måske, men aner ikke. Men lad os se. Ja, jeg må se til den tid. Men hej hej.